Godmorgen derude, det er blevet onsdag, og det her er Mettes morgenminut. Og i dag skal vi tale om ensomhed. Det er Janne fra Nordsjælland, der har spurgt, om jeg ikke vil tage det her ord op. Og det vil jeg gerne, for jeg tror ikke, der er nogen, der ikke kender til følelsen af ensomhed. Fordi ensomhed behøver jo ikke at være, at du sidder alene i en lejlighed, og der er aldrig nogen, der kommer og besøger dig. Man kan også være ensom i en forsamling med masser af mennesker. Fordi det er en oplevet følelse, som kommer på baggrund af en tanke. Og det er så interessant, fordi de mennesker, vi bliver fascineret af, er ofte mennesker, som tør og er selvstændige, og faktisk tør i nogen sammenhæng stå alene og også være i deres egen ensomhed. Og jeg plejer at sige, lad nu være med at kalde det alenehed. Gå nu ind og kig på din ensomhed, og bliv rigtig gode venner med den, forstået på den måde, at den ikke må tage dig, men at den er et vink med en vognstang om, at du skal gøre noget andet tankemæssigt. Du skal begynde at kigge på alt det, du har. Du skal begynde at sige til dig selv, hvad det er, der er godt for dig, og hvad det er, der fungerer for dig, og hvad det er, du kan gøre helt uafhængig af andre. Så du kan passe dit og gøre alt det, du har helt fantastisk, uagtet om der sidder 3 eller 7 eller 200 ved siden af dig, for der bliver du skide interessant for os andre. Men oven i det, og det er det, der er allervigtigst, der får du det rigtig godt inde i dig. Så det, jeg vil bede dig om, det er jo, at du skal passe dit humør, og så skal andre passe deres humør. Så hvis du passer dit, så passer andre sit. Lad være at gå så meget op i, hvad de andre laver. Lad være at kigge så meget på Facebook og se på, hvad det er, de andre de er i gang med lige nu, og hvor fedt de har det. Du ved det ikke. Du ved ikke, hvor ensom de er bag det der. Men det, du ved, det er, hvordan du har det. Og få skabt gode dage ved at kigge på alt det, du har, og få skabt rigtig gode dage i det. Fordi så vender du din ensomhed til selvstændighed. Selvstændige mennesker, det er jo mennesker, der forvalter noget selvstændigt og kan selv. Så lige der kan du faktisk bruge din ensomhed til en katalysator til at blive selvstændig. Er det ikke interessant? Gå ind og læse Boosted. Det handler lige præcis om det her. Hvis du passer dit, så passer de andre sit. Det lyder rigtig hårdt, men det er ment utrolig kærligt. Og det er ment for, at du skal gå ud og skabe en rigtig, rigtig dejlig onsdag. Jeg vil gøre det samme. Kom, lad os gøre det sammen. Hej.